Velkommen til TV fra en anden planet. Programmet, hvor vi opløser kriser, ligesom det var sukkerknaller og en kop kaffe. Kig med her hver uge indtil 21.12. Og lad os redde verden sammen. Har du tænkt på, hvordan du vil løse dine kriser inden 21.12.2012? Eller hvordan du vil løse verdens kriser? Det har vi. Kig med her i programmet, når vi på TV fra en anden planet løser alverdens kriser ved hjælp af en lang række eksperter fra ind- og udland. Velkommen til TV fra en anden planet, programmet, der kombinerer alien-teknologi med jordbo-ekspertise. Jeg hedder Martin Spang-Olsen. Jeg er et rumvæsen, men jeg kommer med fred. Goddag, velkommen til TV fra en anden planet. Mit navn er Martin Spang-Olsen. Jeg er et rumvæsen, og i hvad der forekommer en evighed, har jeg forsøgt at vække den indre Holger Danske i jordboerne og få dem til at løse deres fordømte kriser. Men vi har ikke en evighed. Senest 21.12.2012 skal alle verdens kriser være under kontrol, så vi trygt kan gå det store paradigmeskift i møde, som de gamle Maya-indianers kalender taler om. De rent fysiske forandringer skal jordboerne jo selv lave, og derfor kommer jeg hver uge her i studiet til at mødes med en jordbo-ekspert, og sammen skal vi forsøge at indkredse og løse alverdens kriser en for en i god tid inden 21.12.2012. Og dagens krise er celebrity-kultur. I de gode gamle dage var der ikke noget, der hed at være kendt. Man kendte måske kongen fra billeder på mønter, men ellers var alle i princippet ukendte, indtil man havde mødt dem personligt. Så kom teater, film og tv, og folk begyndte så småt at blive kendt i offentligheden, hvis de vel at mærke havde udført en bedrift, som folk så op til. Så kom det store gennembrud for folk, der blev kendt, selvom de ikke kunne noget som helst, og blev placeret i den bedste sendetid, hvor vi skal høre om deres enormt trivielle liv, mens vi føler os godt tilpas over, at vi selv ikke er helt så trivielle, og samtidig ærger vi os over, at det blev dem og ikke os, der blev hentet ind og fik stjernestatus. At være kendt for at være kendt er selvfølgelig ikke noget helt nyt. Men det nye er, at den slags mennesker fylder det hele, og folk, der rent faktisk kan noget, er røget helt ud af den gode sendetid.